Jeg kan også lige høre et eller andet. Det kan være, det står op på den der. Men jeg løber lige hurtigt herhen, og så tjekker jeg lige hurtigt herinde. Jeg gør det. Jeg har et øje derop. Hvad siger du? Er han derop? Nej, jeg holder øje derop. Det er ikke sikkert. Åh, herinde! Yep! Det var dumt at facecheck. Jeg er ulder. Er det kun en person? Der var en derinde i hvert fald, jeg ved sgu ikke hvor... Skal han jo bare... Åh, oh, nej, der er ikke! Oh, det er en casting, der bare sat traps, så! Hvad fuck er det her for noget? En af dem, der er rød. Hej, jeg kastede dem bare! Jeg har kastet fem af dem. Jeg tror, jeg får tæt på dem. Hvad fuck er det så for?